Hver morgen, inden jeg spiser morgenmad, så sørger jeg for at blive strukket godt igennem. Det er rart, sjovt, og man bliver i godt humør af det. Jeg elsker naturen, simpelthen. Og jeg elsker alle de ting, vi finder i naturen. Det er altid en skøn oplevelse at gå i naturen. Man har altid noget med hjem. Jeg arbejder selv med alle mulige former for massage, og jeg elsker sten. Den her, det er en rosenkvarts, og den har mange gode egenskaber. Den kan man lægge oven på sin computer, så fjerner den alle de grimme stråler. Ikke? Og i dag, hvor alle har computer, eller der er i hvert fald mange efterhånden, der har fået sådan en, ikke? Så det er en af de helt gode. Jamen, der er mange andre. Vi har dem her. De er gode til at massere med. Dem varmer jeg op i mikroovnen 2-3 minutter, ikke? Og så tager dem ud med en grillhandske, fordi den er varm lige når den kommer ud. Og så placerer du dem rundt på medianerne på kroppen, tror jeg nok det hedder. Og så har det en god afslappende effekt, så man er klar til at modtage en skøn gang massage. Det kan vi alle sammen bruge, ikke? Er det ikke rigtigt? Vel er det så. Nå, så er der denne her. Det er faktisk en bjergkrystal. Det ligner en diamant. Men, ja. Nej, det er mig, der gasser. Jeg vil bare sige, at den her bjergkrystal på 125 gram, en ordentlig krabat, den brugte man i Atlantis som hovedprydelse. Og det havde en helbredende effekt og en utrolig oplysende effekt. Så det er en meget skæg historie, synes jeg, som jeg altid giver videre til mine klienter. Jeg elsker at fortælle historier. Nå, så er der den sidste her. Den lilla, som jeg plejer at sige. Ja, og den synes jeg bare er fin og smuk. Jeg synes, det er sådan en køn sten, ikke? Det er vigtigt at omgive sig med smukke ting. Det har altid været mit motto. Fordi så stiger man lige på den og tænker, hvor er den bare køn. Og det bringer glæde.